Jeg har fået nedbrudt en masse barriere omkring Aarhus og det at bo i byen og studere der på universitetet. Hans Christian Østergaard er til daglig en helt almindelig 3.g elev fra Holstebro Gymnasium. Men siden 2.g har han også kunne kalde sig universitetsstuderende. Håber, I synes, det er en god idé. En god idé, ja, det synes Hans Christian. Han er nemlig sammen med 80 andre gymnasieelever med projektet Udvalg til Uni. Et initiativ fra Science and Technology på Aarhus Universitet, der skal motivere unge fra ikke-akademiske hjem til at vælge universitetet. Jeg synes, det var lidt overvældende, hele det der, specielt det springet fra gymnasiet til universitetet, men det var svært ligesom at finde ud af, hvornår man var klar til det, og hvad man ligesom skulle gøre for at forberede sig bedst muligt, men altså, det er jo det, jeg har ligesom fået et billede af nu, og det er ikke så kompliceret og svært, som jeg troede til at starte med. Hvad vil du have? Det tror jeg også, jeg gør. Det ser jeg meget nu. Projektet er helt særligt ved, at det ikke blot giver de unge et fagligt indblik i hverdagen på universitetet, men også en idé om, hvordan livet ved siden af studierne er. Derfor er man som udvalg tilknyttet en mentor, der selv er universitetsstuderende og kommer fra et ikke-akademisk hjem. Jeg skal vejlede de her elever ud fra gymnasierne i, hvordan det er at være studerende på universitetet, og give dem et realistisk billede af min virkelighed. Han er jo præcis ligesom vi har været og kommet fra gymnasiet, og han er ikke anderledes end vi er. Og det er egentlig ikke så stort et spring. Det er bare det at flytte hjemmefra og så begynde at studere. Også de forelæsninger, vi har været til, det har været tidligt i et forløb. Så vi har også ligesom set, at springet fra gymnasieniveau og til universitetsniveau egentlig ikke har været så stort. Og at man sagtens ville kunne følge med. Jeg kan ikke fjerne deres tvivl, men jeg kan måske være med til at afklare, om de kan føle sig hjemme i det her miljø. Men om de skal være her, det må de selv finde ud af. Det mener jeg ikke, jeg kan hjælpe dem med. Hvor meget skal de udkrystallisere? Tror du, det er nok nu, eller hvad? På science-studierne består den faglige virkelighed i høj grad af øvelser i laboratoriet. Jeg bruger ligesom det her projekt til at blive bekræftet i, at jeg, hvad skal man sige, passer ind i universitetet, og ligesom kan, jeg ved ikke, om jeg får et indblik i, om jeg kan klare det eller ej, men i hvert fald, hvordan jeg måske skal forbedre mig på nogle punkter for at passe ind i universitetet. De har været hjemme og besøgt os. Jeg bor så på kollegier. Og de har set, hvordan sådan en kollegieværelse ser ud, når det er pænest. Og så har vi haft nogle laboratorieøvelser, for eksempel, hvor vi har dissekeret rotter og svinehjerter. Og vi har haft nogle teoretiske øvelser, hvor vi har regnet og sådan. Så det er alle aspekter. Hvor længe har de stået? 10 minutter, tror jeg. Og der er ikke rigtig begyndt noget endnu. For Aarhus Universitet er Udvalg til Uni et af mange initiativer, der bygger bro til gymnasieskolerne. Projektleder Astrid Pindholt Søndergaard fremhæver mentordelen som det, der rykker allermest. De samarbejder med studievejlederne ude på Studievalg, og de siger, at de, når de møder eleverne fra Udvalg til Uni, så er de meget, meget mere reflekteret og stiller nogle helt andre spørgsmål, end dem de generelt møder. Og det vil sige, at vi har flyttet eleverne til at kunne træffe deres valg på et meget mere kvalificeret grundlag. Og nu er det så bare op til Hans Christian at finde ud af, hvad han vil, når han er færdig med 3.g til sommer. Så er det helt klart universitetet, jeg skal læse på. Og hvornår? I 2014. Jeg skal lige have et sabbatår.